Den lille premiumklasse, der tidligere har været udgjort af BMW 1-serie Audi A3, har fået to nye medlemmer. Mercedes A-klasse og Volvo V40. Den nye Volvo V40 skal fungere som afløseren for både Volvo V50 samt S40, og det er dybest set en Ford Focus. Hvorimod Mercedes A-klasse ikke har ret meget at gøre med forgængeren, der var lidt mere en MPV-type bil, som aldrig fik den store succes. Det vi står med her nu, ja, det er en væsentligt mere sportslig model. Forskellene er naturligvis størst her bag rattet, hvor man øjeblikkeligt bemærker, at Mercedesen altså er den mere sporty bil. Den er både hårdere i undervognen, men styretaget også væsentligt mere direkte og bedre vægtet. Den har fået de her fremragende skålsæder med integreret nakkestøtte, og de fungerer ret godt, men jeg vil våge at påstå, at Volvoen har nogle af de bedste sæder på markedet lige nu, så der må den altså se sig slået. A-klassen føles på mange måder som en Mercedes indeni. Plastikkvaliteten er ikke på højde med den, du finder i en C-klasse, og heller ikke på højde med den, du finder i Volvoen. Men den er nu noget mere sporty herinde, når man vil, med de her SLS-inspirerede luftdyser og noget instrumentering i sådan noget fake carbon-profil. Det fungerer ret godt, men det er et andet udtryk. Og på trods af, at den er forhjulstrukket i modsætning til andre Mercedes'er, ja, så er det faktisk en ret underholdende bil, uden at det er nogen Renault Megane RS. Mercedes'en har et lille S i ærmet i form af den her DSG-gearkasse. Den er ikke lige så god som den S-tronic Audi kan tilbyde, og den er heller ikke lige så god som den 8-trin ZF, som BMW laver. Til gengæld, ja, der har Volvo ikke noget modstykke til den. De har kun en ganske regulær med momentumformer eller en powershift, som er en manuel gearkasse, der selv skifter. Herovre i Volvoen, ja, der er køreoplevelsen en lidt anden. Den er selvsagt en mere komfortabel bil, og det gælder både køredynamisk og rent interiørmæssigt. Det hele er mere tilbagelænet, luksuriøst og måske skandinavisk for at anvende lidt brugt kliché herinde. Når der er, man begynder at prikke lidt til Volvoen, ja, så ryster man den altså også ud af dens comfort zone, fordi den er på ingen tænkelig måde lige så skarp som Mercedesen. Til gengæld har den de her formidable sæder og det store luksuriøse apparat under motorhjelmen, som er en 5-cylindret dieselmotor. Det er der altså ikke andre konkurrenter kan tilbyde lige pt. Nu er det ikke fordi, der er noget særligt ved 5-cylindret motor som sådan, udover at de har en fantastisk lyd og en dejlig blød gang. Volvoen her, den er også billigere end Mercedesen, fordi du ikke skal betale for det dyre emblem ude på motorhjelmen. Og du får også mere udstyr for dine penge. I det store hele, der føles V40'en egentlig som en større og mere malig bil. Og testbilen her, ja, den har altså fået hele armen, hvad angår ekstraudstyr. Der er radarguided fartpilot, alle Volvos gængse sikkerhedssystemer, læder, så videre så væk. Men så ender man også på en pris, der nærmer sig de 700.000 kroner. Det er så en ting, men en anden ting er, at den her, den ikke føles som en billigere eller dårligere bil end en tilsvarende S eller V60 på nogen som helst måde. Og det skulle egentlig meget godt klare. Rent praktisk er der ikke forfærdeligt meget mellem de to biler. Men alligevel har Volvoen et lidt større bagagerum. Og det samme gør sig gældende på bagsiden, hvor der er lidt mindre plads i Mercedesen, end der er herovre i Volvoen. Der er ingen af de to biler her, der revolutionerer klassen, når man vil. Men forskellen er alligevel til at få øje på, og det bliver næsten lidt for forudsigeligt. Mercedes, som engang kunne betragtes som et mærke for gamle mænd, er nu blevet den sportslige yndling, og Volvoen er den tilbagelænede, komfortable, skandinaviske, småluksuriøse. Det er lidt svært at vælge en favorit blandt de her to biler, der faktisk ender med at være ret forskellige. Skulle jeg pege på en, så tog jeg nok Volvoen.